Hej og velkommen til vores første video på vores YouTube kanal. Vi har lige startet den her kanal op, og vi vil bare lige lave den her video med nogle fælder vi har lavet til ligesom at starte kanalen op. Vi vil komme til at lægge let's play videoer på for eksempel normalt Minecraft, Beat the Beast, Måske også noget tjekket. Nok også noget tjekket. Men jeg starter den her. Det her, det er nummer 1. Gratis spil. Slet ikke en spil. Det er simpelthen så dejligt med et bad. Nu skal jeg snart ud. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvorfor sidder jeg fast? Hvad sker der? Og det var sådan første trap. Så kommer vi over til nummer 2. Nummer 2. Gratis diamant. Slet ikke. Jeg skal prøve. Au. Og så går vi over til nummer 3. Det er en meget let spil. Det er meget nemt at lave. Gratis stykketur, skråstreg dykkerhus. Slet ikke fedt. Det ser godt ud. Så er det så nummer 4. 4? Allerede. 2, 3, 4. Og det ser jo lidt gratis og dejligt bad. Slet ikke fedt. Okay. Så er det nummer 5. Og nummer 5. Den er også ret nem at leve. Triple pressure plate. Slet ikke en fælde. Det lyder som en god idé. Hvad sker der? Det er så en god måde at kunne lide andres huse. Det var heldigt, vi havde sat bed på. Ellers var det hele nok gået i stykker. Jeg håber I kunne lide videoen, og det er bare lige en forsvag på, eller sådan kommer den med de alle sammen forhåbentlig ikke til at se ud, så vi nok ikke får mange subscribers, men det er også vores første video, så giv os en ny chance. Vi ses. Hej hej.